Godt, så tager vi lige resten af Starlight. Vi starter med omkvædet. Det er det, der lyder sådan her, hvis I kan finde det. Om lidt. Her. Løs. Der. Så den siger fjerde bånd på A-strengen, andet bånd på E-strengen, sjette bånd på A-strengen, fjerde bånd på E-strengen, femte bånd på A-strengen, løs E-streng, femte bånd på A-strengen og sjette bånd på E-strengen. Det er omkvædet. Så kommer der brun, hvor den pumper. Det der kommer her. Det siger fjerde bånd på E-strengen, sjette bånd på A-strengen, fjerde bånd på A-strengen, andet bånd på A-strengen, fjerde bånd på E-strengen, sjette bånd på A-strengen, syvende bånd på A-strengen, niende bånd på A-strengen. Godt, så går det ned i noget værre noget igen, men først ligger den lige på H, andet bånd. Så kommer der sådan et stykke her til sidst. Efter sidste omkvæde. Og det er fjerde bånd på E-strengen, sjette bånd på A-strengen, syvende bånd på A-strengen og syvende bånd på E-strengen. Og nu har jeg spillet det hele med én finger. Du må meget gerne spille det med flere, så det er lidt lettere. Det er bare, så du lidt kan se, hvor jeg er. Så for eksempel. Lillefinger. Ringefinger. Så er det let at gå ned på pegefinger. Og så videre. Vi ses på torsdag. Håber, du får styr på det.